Jeg ved, hvor Bohr fandt sin atommodel. Elektroner om kernen, som planeterne om solen. Kan du forestille dig noget så smukt? Så fuldendt? Findes der noget værre end at være ulykkelig forelsket i en gift mand? Professor Bohr? Nå, jeg var bare... Frøken. Jeg skulle bare... Hvorfor lige jordens indre? Måske fordi vi aldrig kan komme derind. Uanset hvor gerne vi vil, så kan vi kun gætte. Og ud fra New Zealand, et jordskælv. Nogle gange føler jeg, at det er mig, der falder nedad. Og nedad, og nedad, uden at ramme bunden. Den seismiske station ligger i en gammel sinkmine. Er det rigtigt, de her undulater dernede? Kanariefugle? Ja, har I det? Det er vist kun i kulminer. Kommer til at savne dig. Derovre antager de, jeg er doktor. Herhjemme antager de, jeg er gået forkert. Så må du være derovre. Hvis der sker et jordskælv i New Zealand, så kan der ikke dukke p-bølger op her. Er det sandt, at I har fundet uran-235? Pas godt på. Lov mig det. Amerika, det lyder farligt. Det lyder svært. Hvad hvis der sker noget, mens du er væk, og jeg ikke er der? Tænk en gang at komme væk fra det hele. Væk, væk, væk fra det hele! Vores næste gæstetaler behøver ingen introduktion. Hele vejen fra Danmark. Inge Lehmann. Mange tak for den velkomst. Jeg er meget glad for at kunne være her i dag. Imponerende, ikke? Jeg har aldrig været tættere på. Så tæt som et menneske kan komme.